Så er jeg kommet til Gribskov, Kagerup station, og herfra skal jeg gå en tur rundt i Gribskov, måske en 20-25, mellem 20 og 25 km kommer jeg til at gå. Det afhænger lidt af, hvad jeg ellers ud over ruten kommer til at have lyst til at se på. Det er december, altså det er den 12. december. Der er sådan lidt rockhold. Jeg tror, der er sådan cirka 0 til 2 grader. Så så der er lidt koldt. Mit udstyr, hvad har jeg på? En almindelig bukser. Udover det, så har jeg en tykkere flis med. Jeg har også en dunvest med sådan rimelig høj fill power. Så hvis vi skal sidde og holde pause, så har jeg styr på det. Så har jeg rygsæk med, mad, vand. Så har jeg min vandkoger med, så jeg kan lave noget te. Og så, jeg tror det er det. Vandrestave. Jeg har min hund med også i øvrigt, ja, selvfølgelig. Og vandrestave. Fordi jeg tænker, at jeg vil prøve at bruge hele kroppen, når jeg går herinde. Så, ja, må I se. Nå, så er vi ved afsted. Skal jeg lige se på kortet her. Så jeg skal den vej der. Et godt stykke. Det er ret lige til. Det er det nok. Kan man se det der? 19,3 står der. Så det tager cirka 4 timer, ikke? Men så kommer der nok nogle afstikker rundt omkring. Men altså, jeg vil gerne have givet godt op til det. Jeg har sådan nogle barfodssko på, hedder det. Det er ikke fordi, jeg har nogen religion omkring det, men jeg synes, det er rart at gå i. Så jeg har købt sådan nogle her. Lige præcis dem her, jeg kan ikke lige huske mærket, men kvaliteten er ikke sådan helt vildt god. Jeg har gået i dem 14 dage, og de har allerede været til reparation 1 gang. Så. Men de føles behagelige. Det synes jeg er rimelig vigtigt. Nu prøver jeg dem af, og så må jeg jo se, om jeg er nødt til at købe nogle nye. Eller nogle andre. Men det er jo den vej. Kom så. Det er fint at gå ind i sådan en skov her, hva'? Gået lidt af sporet. Det er de få steder, man kan se grønt om vinteren her. Sådan et sted som her. Det er en mosskov. En skov med mos. Kom. Dygtig. Han pisker rundt. Alle de dufte. Der er så en af de her lejrpladser her. Jeg tror det er Multebjerg, hedder det her. Så man kan ligge i shelter derinde. Der er en bålplads dernede. Det er et fint sted. Der er en bålplads der. Det er jo fint sted at være. Kæde man en sti her et eller andet sted. Måske op der. Det er så oven på shelterpladsen her. Der er ikke rigtig nogen. Og der er en sti derovre. Så ligger den der Multebjerg
tror jeg det hedder. Jeg skal lige tjekke op på. Bare siger et eller andet. Men det er en høj, der ligger der. Og jeg kan se, der er pigtråd om. Så jeg gætter på, at det er forsvaret, der har et eller andet der. En radarstation for det. Det er Multebjerg. Det hedder Multebjerg. Bjerg. Ligesom Himmelbjerg. Ja. Jeg er gået lidt ind, jeg er gået væk fra den oprindelige rute. Det er også lidt sjovere at gå hen i skoven. Så, her, plads. Jeg tror bare, jeg finder nogle stier herinde, og så nogenlunde holder mig til, det jeg havde planlagt. Så længe jeg kommer op på de der 20-25 km, så er jeg egentlig tilfreds. Jeg synes, det er lidt sjovere at gå på sådan nogle rigtige stier, end det der, alt for meget så asfalt og store stier, ikke? Så det er det dyrveksel. Kan man se der er noget, der kører dyrveksel den vej ind. Og Carlo, han er helt oppe at køre. Jeg kan dufte rådyrene, tror jeg. Eller hvad det er. Sjovt. Så kommer man lige ind i sådan noget birkeskov lige pludselig. Og så ligger der, fyrtræerne på den anden side. Ja, sådan er det med de danske skove, der er plantet plantage-skove. Det er ægte vild natur. Men det er jo skønt at være ude alligevel. Det efter, her er vi så hegnet her ved Multebjerg. Det er gået stykker. Jeg tror, det er ikke lige det træ, der er væltet, men der har nok været træer, der er væltet indover. Så der er ekstra pigtråd derinde. Der er en, der har enten forsøgt at kravle over, eller har hængt sin trøje der for dramaets skyld. Så fortsætter stien der. Så der kommer fra, så er der lige nogle træer, noget træ her, og så ingenting på den anden side, så det er lige med at finde. Jeg tror, stien er derovre. Ja, det er lige om at orientere sig. Så går jeg igen et eller andet sted uden for stierne. Jeg leder efter vejen. Eller ikke leder efter, jeg ved godt, hvor den er, men jeg prøver ligesom at skrue ind over. Problemet er, at der er masser af mosevand dernede. Så det vil jeg jo gerne undgå. Men det må vi se. Man skal ud og svømme. Nej, skal ikke. Så kommer vi til en myretur. 2 myreture. Kæmpe store, hva'? Der er ikke rigtig nogen aktivitet. Jeg ved ikke, om de går i hi, sådan nogle dyr. Det gør de jo nok. Det er nok for koldt for dem nu. Fine er de. Dagens første big obstacle. Ja, kommer derinde fra. Skal gerne over her. Nu er det fået til. Egentlig så er det her mest optaget af, det er, at Carlo han bliver super klam, når han kommer igennem det der. Jeg tror det er ikke. Han kan godt hoppe, men jeg tror ikke han gør. Det der er et dyreveksel der, som han er super optaget af. Ja, der er jo ikke andet for end bare at komme over. Så må jeg jo leve med, at han bliver ulækker. Det var 1, 2, 3 hop. Er du klar?
Så er vi tilbage på vejen. Det var lidt af et offroad stykke med masser af sump og vand, så den blev der ridset lidt til dyret der, men ja, det var fint nok. Ja, nu går det bare stille og roligt. Så kan man ned til Esrum Sø. Nu tror jeg har gået 9,2 fra cirka halvvejs af den oprindelige rute i hvert fald, ikke? Så nu har jeg lige noget frokost. Carlo har fået noget at spise. Så skal jeg have noget vand også. Og så går jeg lige, tror jeg 5-6 km mere, holder en pause mere, laver noget te. Ja. Men jeg holder så nogenlunde min walking pace på knap. Jeg er nede på 4,7 km på en time. Og det er lige, jeg vil gerne over 5. Så det må jeg sætte hastigheden lidt op på den sidste del. Så går det fint. Og flot. Ikke min ting. Der er en banan, vandkoger, lidt chokolade, gulerød og vand. Drone, Carlo, taske. Og der er Esrum Sø. Der er noget, der plasker rundt dernede nogle gange. Jeg ved ikke, hvad det er, om det er en and eller et eller andet. Fisk måske, inde på lavt vand. Så, ja. Man kan ikke se det, men derovre på den anden side ligger slottet. Og så fint. Ja. Spejlblankt. Helt vindstille. Men altså Fredensborg Slot derovre. Så ja, der er vel omkring 8 km tilbage, så begynder jeg at nærme mig stille og roligt. Carlo piver bare. Der er en ude på den her badebro. Der var en dude derude at bade, så det var rimelig sejt, synes jeg. Okay. Jeg er ikke det, jeg har forberedt mig på, men altså who dares wins. Oh my god, det var koldt. Shit, mand. Alligevel koldt, men også dejligt forfriskende. Han vil også gerne i. Ja.
Ja, så er det bare med. Koge noget vand. Til noget te. Nu har jeg også lige gået nogle flere kilometer, så jeg tænker det skulle fair nok. Der er ikke så meget gang i den her. Nu ser hvor meget gas der er på. Ser ikke ud af så meget. Altså, jeg har gået knap 15 km nu. Så jeg begynder nærmere. Jeg tror ikke, jeg kommer ikke så meget over de 20 nok. Mest af alt fordi, at det vil blive sent. Så det bliver mørkt, ikke? Så, men altså, det er også fint nok 20 km. Det er udmærket. Jeg synes, det er udmærket. Det var godt, at jeg ikke havde sat min aftensmad op efter det her, fordi der ikke rigtig noget varme på, så det bliver ikke engang koldt te. Ja. Det er bare sådan, det er nogle gange. Den er tom. Ja, det er ikke noget ved. Jeg tror, der er mere i. Det er der ikke. Så det er jo lige ved, man bare... Det er ikke varmt. Man kan jo bare smide det ned i. Okay. Jeg kan lige stå og dryppe af da. Skål i kold te. Et styks kold te senere. Så ja, så er det bare videre jo. Skoven er der. Carlo er der. My stuff is there. Ja. Jeg mangler som sagt lige de sidste 5 km, så tror jeg tilbage ved bilen. Så. Yes, cool. Det er et sjovt landskab, det her. Så er man meget... Det er helt ned af en eller anden grund. Skovrydning. Nu er det bare lidt ude. Så er jeg på en eller anden sti her. Kommer derop fra. Der er vist sådan et fint sted her. Musehul. Skal jeg den vej. Kommer han er der. Han kan ikke få nok. Ja, alle de her dufte her. Fint også. Ja, fiskeørn kan man se, hvis man er heldig. Noget andet er, at det er skumringer nu, så ja, så det begynder at blive mørkt. Men det har jo også sin charme faktisk, så kan jeg egentlig godt lide. Jeg synes det er hyggeligt på en eller anden måde. Ja. So far, so good. Ja. Tror jeg 3 km tilbage, så er jeg været der 2,5. Hvis jeg nu havde været lidt fræk, så havde jeg også lige taget en dyppert i den her lille sø. Men okay, det er ikke umiddelbart. Ikke så fræk i hvert fald. Der er lavt her også, så man skal gå ud. Det gider jeg ikke. Det bliver ikke i dag. Måske i morgen. Eller... Så! Så du. Så du. Så er det blevet helt mørkt. Ja. Men jeg er også næsten tilbage. Mangler lige den sidste kilometer, så man kan ikke se mig.
og man kan ikke se frem, og man kan ikke se Carlo. Så totalt mørkt. Ja, jamen så er jeg tilbage ved bilen. Det blev til 22 km, så det var en fed tur. Lidt impuls, svømning, og ja, det var også sjovt og hårdt. Men fedt i Gribskov, synes jeg. Det eneste, jeg var sådan lidt træt af, det var, at man kan høre de der tog alle steder. Det synes jeg er lidt nederen. Det der tuderi der. Så. Men det er jo bare et vilkår, åbenbart. Men sjov var det i hvert fald. Nu vil jeg trille mad og få noget at spise. Ja, det tænker jeg, at det er på tide med det. Det er jo mørkt, og det er ikke til at finde parkering, så det bliver rigtig fedt. Men ja. Hej. Tak fordi I så med.